En stor del af trafikafviklingen i Bangkok foregår via Skytrain. Og hernede på Sukhumvit er der jo stort set trafikpropper hele dagen, så rigtig, rigtig mange benytter Skytrain. Og på lange stræk langs med Skytrain er der faktisk gangbroer, som går direkte over Sukhumvit. Så hvis man ikke overgår at gå ned på fortovene, som nogle gange kan være lidt overfyldt med gadehandlende og luder og lommetyve, så kan man gå op og gå på gangbroerne her. Nu er det her så en sidegangbro, der fører ind til et kæmpestort center, kæmpe mall, der hedder Emporium, som har en afdeling på den, på begge sider af Sukhumvit Road, så kæmpe stor mall. Så i stedet for at vade rundt nede på gadeplanen, så går jeg nu lidt højt hævet over det hele, og lidt, så skal jeg derover og gå ind i midten igen og følge Skytrain et stykke dernede af skifter og skutter fra deres udsendte trafikmedarbejder i Bangkok Downtown, Sukhumvit Road. Alt er godt!